Vores børn lærer for lidt. Men hvorfor? Uengagerede forældre, fraværende lærere og en stor mangel på forståelse for de pædagogiske principper. Listen er lang, kritikken hård. Velkommen til Rolabar om folkeskolen. En stor og længe ventet rapport om folkeskolen er netop udkommet, og konklusionen er klar. Det ser ikke godt ud. Velkommen til dig, Baniarak Rosing Søltoft. Du er mor til 3 børn og er med her. Og så selvfølgelig velkommen til dig, Nivi Olsen, Naalakkersuisok for uddannelse fra Demokraterne. Nivi Olsen, vi starter ved dig. Hvor skidt ser det ud? Det ser rigtig skidt ud. Der skal ting til. Vi bliver nødt til at handle nu, hvis vi ikke skal vente 10 år til, og der er ikke tid mere. Ja, et af de helt store problemer, der bliver nævnt i evalueringen, det er de her urolige børn, der er i klasserne. Og det er noget, du har oplevet. Kan du fortælle lidt mere om det? Ja, jeg har snakket med en anden mor, som går på USK. Hun har været på en klasse, har observeret klassen for at se, hvordan børnene lærer, hvordan det hele er på en klasse. Og det, hun har oplevet, det er, at der er, ligesom der står i rapporten, der er 5 børn ud af 20 elever, som er urolige. Og det skabte rigtig meget problemer for den lærer. Og den mor, jeg snakkede med, sagde, at hun var lige ved at gribe ind flere gange, bare for at få børnene til at falde til ro. Ja. Og det er jo chokerende at høre det på den måde, at sådan sker det altså i virkeligheden. Og du er langt fra alene. Prøv at høre her, hvad et par lærere fra Sydgrønland fortæller. Ja. Meeqata tuarfiina tuartut sisamaagaangata ataaseq immikkut ikiortariaasartoq paasinersuoq atuarfiit ukiumuinnaq ornoriutsikilluit sumiginnagaasuursat pillugit susasaqarfinnut nalunaarutiginnittariaqartarput hame tamannalu ilinniartitsunit ilisaqilluarneqarpoq ilinniartitsunngoqqarnin soorunammaligusaqartarpugut kisia amerlakuluungillat soorl imma klassi iluan ataaseq marlik tamaanakki imma tassami soorl 20-isimappata tallimmissaaniisapput amerliarterput killillersuillan meeqat immikkut ikorfartortariallit ilaat atuartitsinermi ilaatigut akongusarsuusinnaasarsinnaanerat aornertarsiutaasarpoq man atuarfutsinmaliginiartaqarput atuarfim initoriussuusarput soorl klassi iluani aallartinniarnerit allallu tamakkununga akornataariussuarsinnaasarput ukua atuarusussusillit annerusum samminerusinnaagaluarliis uku sumiginnak piffissaajaatigisoortarpagut. Collins ball is red. meeqallu ilaat assiingtutigut sumiginnagaasuusartut ilinniartitsut isumaqarput sumiginnaan imaaginnanginnam imerajuttuugaan akisussaafimtigisisinnaaginak siaam angajoqqaaqarp atuisuungikkaluarlit sumiginnaassoorl assersuutialu ila innajaartitsingikkini ullaak inortuisitsisarinik ilinniagassan imma ikiuingikkini imerajungikkaluarlit imma angeeqqaa ulapittoriussuit meeqatik ila suleruyussuarlit pisimaginik meeqat sumiginnarsinnaasarpaa angerlarsimaffammi imma angeeqqaa qasillitik meeqamin piffissaqanngitsit ilinniagassilerisimanginneq sumiginnaanermut aama takustissaasarpoq atuat qasullun atuariartorun immaqalini ullaakersiorsimanan ilinniagassilerisimananilini aggerin ingerlaan sunniiteqartarput aallartitsiniaanerit inerterinerit paasitsitsiniaanerit piffissartornalaartoruissuup pilersaarusiornikuugaluarlan kinguarsaataasarput. Baniarak Rosing Heilmann, nu er der jo kommet, Baniarak Rosing Søltoft, nu er der jo kommet styr på dine børns klasse. Ja. Men hvad tænkte du dengang, at det stod på? Det var hårdt at få det at vide fra en anden forælder, at der sker sådan nogle ting. Jeg har været så heldig med mine døtres klasser, at der ikke har været. Men i deres parallelklasser, der er der mange problemer, hvor læreren ikke kan styre deres elever, fordi de formentlig ikke får det, de har brug for hjemmefra, og som ikke har respekt for det voksne. Hvad for nogle bekymringer gav det der for dine børn? Jeg begyndte selvfølgelig at bekymre mig over, hvordan det så er, når det er sammen med for eksempel
når det er i samme hold, hvad sker der så? Får de så den tryghed, som de har behov for at få lært noget fra læreren, eller er der overhovedet tid til, at hvis de rækker hånden op for at spørge om noget, er der overhovedet tid til mine børn? Ja, det er mange bekymringer selvfølgelig. Ja. Og velkommen til dig, Karno Lynge, skoleleder på Ugeleo Sax-skolen USK. Der bliver talt om flere og flere urolige børn. Er det noget, du også oplever? Ja, det tror jeg gælder alle skoler i Grønland. Altså, en enkelt lærer, som skal styre op til 24 elever, ikke? Og der sidder en 5-6 stykker, som er urolige. Ja, det er genkendeligt. Hvad gør I ved det? Altså, vi har en hel del forskellige foranstaltninger på vores skole, som vi gør. Det er et spørgsmål om, hvor urolige eleverne er, eller hvor meget det ødelægger undervisning for andre, ikke? Alt efter hvad læreren beskriver eleven omkring, så laver vi en eller anden form for tiltag omkring eleven. Men når vi fjerner et par elever, hvor de så kommer ind til trivselsklassen for vores vedkommende, jamen så er der 2 andre, der ligesom man begynder at lægge mærke til, ikke? Så ja, det er genkendeligt. Men det du siger, det er, at der er for mange elever til... Jeg synes simpelthen, at der er for mange elever i forhold til en enkelt lærer, som både skal styre klassen og undervise klassen og give viden fra sig, ikke? Det er utroligt mange mennesker, en enkelt lærer er omfattet af. Ja, hvad siger du til det, Nivi Olsen? Jeg vil sige, at ja, det kommer meget an på den livsstil, vi har i samfundet, og den måde, vi opdrager vores børn på. Der er det nemlig for mange børn at tage sig af. Men hvis vi nu siger, at vi ændrer på vores adfærd som voksne over for vores børn, så vi siger, med den holdning, jeg ser for tit her i samfundet, det er, at det er skolen, der skal opdrage, og det er skolen, der skal lære vores børn alt muligt. Ja, vi skal lære dem, men det kræver en indsats fra forældrenes side. Men hvordan gør vi det, og hvor lang tid vil det tage? Vi bliver nødt til at gøre en rigtig stor indsats. En af de store indsatsområder, jeg tager hul på, det er, at jeg gerne vil etablere en forældreforening. Jeg giver dem muligheden. Det kommer an på, om de så vil tage chancen. Karno Lynge, tror du, det er det nok? Ja, altså nok og nok. Altså, jeg synes altså, på en eller anden plan, så skal man gå ind og give klassen flere timer til, at man ligesom kan have frihed til at planlægge og frihed til at organisere skolen måske på en anden måde. Altså, den smule timer, vi får til supplerende undervisning, det er kæmpe hjælp på vores skole. Alene med parallellægning af skema for eksempel, hvor vi så har en tredje mand til at tage sig her elever, som måske ikke er som nogenlunde på samme niveau som klassen. Jamen, det giver altså ro på en god måde. Det vil sige, at man kan give sig tid til at undervise de 16 elever, der er tilbage i A, og 17 andre i B, og så er der de andre 12 inde ved siden af, som får undervisning, der svarer til deres. Men er det så bare et spørgsmål om ressourcer? Jeg synes, der er tale om ressourcer. Jeg synes, der er tale om, at man skal have tilført skolen nogle, mange flere timer, end tilfældet er i dag. Det er en enkelt mand med 24 elever. Ja. Nivi Olsen, har du flere penge? Det vil jeg sige nej til. Men dertil vil jeg sige, at vi skal huske på, at vi har en af de verdens dyreste skoler i samfundet, og vores kasse, I ved godt, hvordan det ser ud. Men jeg siger løsninger på andre områder, hvor jeg virkelig tænker, at det er virkelig penge, vi har brug for til at fikse skolen. Hvad tror du, det er, vi har brug for? Jeg tror, at vi har brug for en hele vejen igen en holdningsændring, der vil noget, og så nogle stille krav, og så er der nogle ting, vi skal gennemføre, som ikke er blevet gennemført før. Ja, vi går videre derfra til næste runde. Ja, vi går videre til et andet stort problem, der bliver sat fokus på i den her evaluering, nemlig aflyste timer og lærerfravær. Hvordan ser det ud på din skole, Karno Lynge? Jamen, der er en sådan lille håndfuld, som har længerevarende sygefravær, og en anden håndfuld, som måske er lige lovligt tit væk. Og så er der dem, der bliver smittet af influenzaen, ikke? Ja, der er lidt fravær på skolen, også på Ugeleo. Ja, hvad gør I ved det?
Vi snakker med folk, og vi snakker om, hvad der sker, og vi har rigtig godt kendskab til dem, der er væk af en god grund. Ikke? Det er jo en stor arbejdsplads. Med 52 lærere, så er der stor chance for, at der er nogen, der har længerevarende sygefravær. Altså et snak er der i hvert fald. Ja. Benja Grusing Søltoft, du har også selv oplevet, at der var på et tidspunkt stor lærerfravær ved dit barns klasse. Hvordan havde du det med det? Jeg var ret bekymret på det tidspunkt, der var mange fritimer, fordi hun gik i 9. klasse dengang, og det var jo en af de sidste år i hendes skolegang, før hun forlade folkeskolen. For mig har det været vigtigt for at få hende i skolen, og så have en eller anden form for læring, eller repetition, eller whatever det er, at hun kommer ud af folkeskolen med nogle gode karakterer. Men der bliver jeg ret bekymret. Ja. Og velkommen til dig, Sisse Dorf, formand for Lærernes Forening i MEC. Nu bliver der jo rejst en kritik af nogle af dine medlemmers mødedisciplin. Hvad kan vi gøre ved det? Der er jo forskellige tiltag, man kan gøre. For det første, det er at få skabt en god arbejdsplads og få skabt et ejerskabsforhold til skolen. Det at føle, at det er vores skole, det er vores ansvar. Det synes jeg er et fælles projekt, som vi skal prøve på at få etableret på alle skoler. Ja, men altså i forhold til de her lærere, som bliver væk, altså med et fælles projekt, hvad kan man ellers gøre for, at de virkelig møder op og gerne vil? Så må man prøve på at finde ud af, hvad er det, der gør, at nogle enkelte lærere er fraværende i nogle perioder. Der synes jeg, at man har et ledelsesansvar. Ja. Det vil sige, at ledelsen skal tage fat om enkelte lærere, som kan være længere tids fraværende, og så finde ud af, hvad er årsagen? Er det fordi, at man er utryg ved, eller ikke har nogen problemer på skolen, eller er der andre forhold, der gør sig gældende? Nu til aften hørte vi i radioavisen, hvordan man griber det an op i Sisimiut, med at tage problemet op, med at tage enkelte eller individuelle samtaler med lærerne, for at finde ud af, hvor er det skolen trykker. Ja, Karno Lynge, det ligger jo lidt til dig med det her ledelsesansvar, og med hvad man som skoleleder kan gøre. Hvad siger du til det her, Sisse Dorf siger? Jamen, det er jo noget, vi gør i forvejen. Absolut. Altså, der er mange ledere, der kigger på grunden til, altså hvad der kan være årsag til, at man kan være væk i længere tid på grund af sygdom. Hvis de har baggrund i ens arbejdsplads, jamen, så kan vi gå ind og kigge på, om vi er nødt til at lave skemaændringer for eksempel, for at tilpasse lærerens behov for at undervise, eller job som underviser, ikke? Så det kan blive forvaltet på en hensigtsmæssig måde. Hvorfor tror du så stadig, vi har det her store fravær? Jamen, altså, forestil dig 24 elever, som du skal undervise, og der er meget uro, eller en hel del uro, som vi også så nede i rapporter. Det giver jo helt sikkert noget tilbage til læreren, hvor man virkelig bruger meget af sin psyke og sin person til at skabe ro, for ligesom der skal være en eller anden form for disciplin, som man kan give fra sig. Ja. Sisse Dorf, der bliver allerede gjort meget for at hjælpe de her lærere. Altså, hvad kan lærerne selv gøre? Jamen altså, det så kræver, det er, at man snakker sammen om forskellige problemstillinger, og prøver på at finde ud af, hvad er det, vi kan køre på vores skole, for at finde frem til rigtige løsninger. Tage fat om problemet og snakke om det. Ja. Nivi Olsen, hvad siger du til det? Det lyder som om, at det er vanskeligt at gøre så meget med de forhold, som de er nu. Jeg har en form for... Jeg har tænkt det igen og har snakket med flere ledere. Med hensyn til ledelse, der tænker jeg, at løsningen kunne være, altså de ledere, vi har i dag, det er seminarieuddannede, det vil sige, det er uddannede lærere. Og i en stor skole med 300 elever og flere skolelærer, der kræver det altså en ordentlig overblik over og nogle ting, nogle værktøjer, som virkelig kræver en indsats. Og der tænker jeg virkelig, at jeg vil være med til at opbygge en anden form for ledelse. Det vil sige, alt det administrative ting,
Så lederen og pædagogiske ledelse, dem bliver vi nødt til at adskille, synes jeg. Fordi nogle gange så tror jeg, at gode ledere, som har det værktøjer i pædagogisk ledelse, det drukner i hvert fald, tror jeg, i alt det papirarbejde. Papirarbejde, lærerne drukner i det, og det kan vi klare ved en anden struktur. Ser du nogen fremtid i det, Karen Lynge? Altså det Nivi kommer ind på, det er jo indførelse af en eller anden form for pædagogisk ledelse. Ikke? Det gør vi jo så vidt vi nu kan. Ikke? Altså, det er jo ligesom, når vi skal sætte nogle nye tiltag i gang som skoleleder, jamen, så kræver det jo mange timer på skolen for ligesom, at give sig tid til at planlægge det også og sætte det i gang. Fordi papirarbejde, det fylder også rigtig, rigtig meget. Ikke? Det er jo fortsat den gammeldags måde, man styrer på, hvor du først og fremmest skal sørge for at komme af med alle de papirer, som skal sendes videre et eller andet sted hen, og som skal gøres. Ikke? Og derefter så kommer så den pædagogiske ledelse, hvor du selvfølgelig i samarbejde med trinlederne sætter nogle ting i gang, som har fokus på de interne ting på skolen. Ikke? Ja. Det gør man. I selve evalueringen er der flere skoleledere, der peger på, at de ikke er tilfredse med flere af de lærere, de har, hverken pædagogisk eller disciplinært. Men de føler ikke, de kan gøre så meget ved det, fordi at de kan ikke tiltrække nye lærere, det er særligt i udkantsområderne. Hvad kan man så gøre for at gøre de dårlige lærere gode, tænker I? Hvad tænker du, Isidor? Hvordan kan man styrke dem, der måske trænger til et løft? Jamen altså, så må man som leder tage fat om det lærere, som man mener skal have et løft. Det vil sige at have medarbejder- og udviklingssamtaler og så derudfra planlægge, hvordan kan vi løfte det, som vi mangler her på vores skole. Eksempelvis, hvis de mangler en efteruddannelse eller en videreuddannelse på den enkelte skole, for at gøre fagligheden højere på det enkelte sted. Så må man tage fat omkring, hvilke midler har vi til at gennemføre nogle kurser på vores skole. Ja, altså kritikken er jo meget hård fra mange skolelederne. Det går simpelthen på, at det er nogle udedikerede lærere, nogle af de her, som ikke rigtig vil deres arbejde, virker det til. Er det noget, du på nogen måde kan genkende? Jamen altså, jeg synes, det er et ledelsesansvar. Hvordan vil vi gribe det an? Så derfor er det et ansvar, som lederne skal påtage sig i forhold til det enkelte medarbejdere. Ja. Karen Lynge, hvad siger du til det? Han har så ret, som man nu kan sige det. Ikke? Altså, det er ledelsesansvar, at man går ind og snakker med pågældende lærere, som ikke har det godt. Ikke? Og om der er noget at bygge op omkring læreren, det skal man da også tage hånd om. Problemet kan så være, at vi som skoleledere heller ikke sidder med bundløs kasse. Og hvert år så skal vi jo søge om kursustildeling, interne ting og videreuddannelsesting. Hver ting koster penge, og hver ting koster tid. Det vil sige, at hver gang du sender en god lærer afsted på en videreuddannelse, jamen, så har læreren faktisk mistet en rigtig god lærer, som er i gang de næste 3 år på grund af en eller anden form for videreuddannelse. Ja. Nivi Olsen? Jeg synes også, i denne rapport, hvis man læser det, så har jeg også fået øje på, at man bruger rigtig, rigtig mange midler for at videreuddanne lærere. Men problemet er, hvis man ikke ændrer adfærd i skolen, og lederen ikke tager fat efter kursus, som koster måske 20.000, hvad ved jeg, så kommer man tilbage. Så hvis skolen ikke retter op til den kursus, så er de jo spild af penge og tid. Og derfor bliver vi nødt til at rykke i hug. Lederne skal tilpasse sig, hvad er det, vi sender vores lærere til. Fordi jeg synes, altså rapporten viser, at alle de kurser, man tager, er mange gange desværre spild. Det går ikke altså man får ikke noget ud af det, hvis man vender tilbage til en skole, der ikke rykker sig. Ja, Benja Grosen-Søltoft, nu det er jo børnene, det her det går ud over, og lige nu der går det ikke så godt. Som forældre, tænker du, tager folk det ansvar, der er nødvendigt her nu? Tager de forskellige læger, foreninger og ledelse? Er du tilfreds med den måde, det fungerer? Der er nogle skoler, som går rigtig godt for. Og så er der nogle skoler, som er sådan
og så er der nogle skoler, som slet ikke kører. Det er den opfattelse, jeg har fået af evalueringsrapporten. Men jeg tænker også, når man hvert år er der et møde, hvor vi holder og siger, hvem skal til på videreuddannelse, hvem skal til de forskellige kurser, og hvordan og hvorledes skal det hele hænge sammen. Også rent økonomisk for skolen. Men så skal vi også trække vikarer ind. Ja, og men som forældre, hvordan har du det med, når du læser rapporten, der er lidt pegen fingre af hinanden. Hvordan har du det med det? I forhold til det, så synes jeg, at det er ansvarsløst af os alle sammen. Dem, der har med skolen at gøre, og dem, der har skolesøgende børn. At vi siger, os politikerne og lederne og fagforeningen, vi peger af hinanden hele tiden. Det går jo ikke. Hvad kunne du godt tænke dig, man gør? Smil og så sige, skal vi ikke tage en snak? Hvad vi videre skal gøre her og nu? Nu har vi fået den evalueringsrapport. Nu er det gået 10-12 år siden folkeskolens forordning. Den første trådte i kraft, og der er sket en midtvejsevaluering. Men der er ikke sket det fremskridt, som vi gerne vil have. Rent folkeskole. Dem, der går ud, der har der været en del snak om. Siden den trådte i kraft. Sisu Dorf, hvad mener du, at lærerforeningen skal gøre her? Hvad kan I gøre? Jamen altså, det vi skal gøre, det er først og fremmest, nu har vi fået rapporten. Det vi skal gøre nu, det er, at vi tager en snak med vores medlemmer. Og så snakker om, hvordan kan vi få løst de forskellige problemer, som nævnes i rapporten. Og se fremadrettet på, hvordan kan vi løse de, der nævnes i rapporten. Derudover, så må vi snakke med det politiske system. Det vil sige Minivi, med kommunerne i Kanukuka, vores medlemmer, med forældrene, for at prøve på at finde frem til, hvad er den rigtige løsning, for at vi løfter folkeskolen på den rigtige måde. Ja. Så vil jeg lige i forhold til Nivi sige, jamen altså, med hensyn til kursusmidlernes brug, har vi været målrettet nok til at bruge de midler, som vi har. Eksempelvis så mangler vi jo faglige kurser man har nævnt de seneste dage omkring dansk, engelsk, matematik, fysik. Altså, vi burde være meget mere målrettet med hensyn til at bruge vores kursusmidler, fordi det er dem, vi har brug for. Godt. Tak for det. Og vi siger tak til dig, Benjamin Grusing Søltoft. Tak fordi du var med. Noget af det, der er pudsigt ved den her evaluering, det er, at der er kritik hele vejen rundt, men selve folkeskoleloven er alle egentlig ret glade for. Karno Lynge, hvad synes du om loven? Altså, jeg kan jo rigtig godt lide loven. Når man sådan kigger den efter, ikke, og man kigger på en hel masse sider, jamen så er der både noget for elever, og der er noget for lærere, og der er noget for forældre, og der er faktisk noget rigtig, rigtig godt til samfundet. Vel at mærke, hvis det kører godt. Altså, der er rigtig mange muligheder, ja. Men det koster jo. Ja, for til gengæld så bliver loven jo altså ikke brugt ret meget, siger evalueringen. Hvad tænker du om det, Nivi Olsen? Jeg tænker, at det er for dårligt, og det har vi altså ikke. Som samfundet siger ud nu, har vi ikke råd til, at vi ikke kan implementere den lov. Jeg har kigget på det, og med hensyn til loven, der kræver det simpelthen, at jeg som den ansvarlige over for uddannelse i det hele taget, der kræver det fra min side, at jeg kan se og have overblik over, hvordan det går i skolerne. Og det kræver så, at kommunalbestyrelsen leverer det skal levere. Og jeg har bedt om kvalitetsrapporter fra kommunerne, og jeg kan sige herfra, at jeg var ikke ret tilfreds med det, jeg fik fra kommunerne. Ja. Sisu Dorf, noget af det, der ligesom er essensen af den her folkeskolelov, det er, at eleven er i centrum. Men evalueringen siger, at i undervisningen, der er eleven ikke i centrum. Hvordan kan det være? I forbindelse med indførelsen af loven i 2002, som man begyndte at bruge i 2003,
der indførte man jo en række nye systemer, såsom handleplaner, læringsmål og alt det her, hvor man skulle tage udgangspunkt i den enkelte elevs handleplan. Vi har både elevens handleplan, og så har vi læringsmålene. Elevens handleplan og læringsmålene kan være vidt forskellige. Der er 24 eller 26 elever, der hver især har sin handleplan. Og så er det læringsmål, der skal nås. En gang imellem, så er det sådan, at man ikke kan komme til at følge dem det hele op. Så at der er nogen, som man skal nå i forhold til læringsmålene, og så er det, man kommer til at sætte i første række i forhold til den enkelte elevs handleplaner. Ja, Karno Lynge, nu fortæller vi om de her handlingsplaner, men evalueringen viser, at de ofte overhovedet ikke bliver lavet. Hvor meget får I gjort ud af de her handleplaner? Altså, når man snakker med trinlederne på min skole, ikke, så har vi trin 1, som bruger den, hvor man udfylder den fælles ved den første forældremøde i september. Og det samme gør man i trin 3, hvor man udfylder dem i samarbejde med eleven. Og eleven får dem så med hjem efterfølgende. Men sådan generelt set, altså sådan hen over året, så er der en del af dem, der bliver sådan lidt korrigeret. Mens man i trin 2, der er der nogle enkelte lærere, som udfylder dem og laver det samme med børnene. Men når vi så når frem til forældredelen, jamen så begynder det at halte virkelig meget. Det er igen forældredelen, der ligesom går lidt i stå der, ikke? Og så drejer man sig hen til læreplaner, hvor man siger, at læringsmål pludselig bliver den vigtige, fordi læreren også skal nå at lære ungen en hel masse ting. Ja, handleplanerne er der, og det bliver udfyldt, men af pligt. Men det fremgår også, måske ikke lige på din skole, men på mange skoler, der bliver de her handlingsplaner simpelthen ikke lavet for ret mange elever. Hvor let er det at lave undervisning med eleven i centrum, hvis man ikke har en handlingsplan, tænker du? Altså eleven som i centrum, det er jo et meget, meget flot udsagn, ikke? Altså, der er stadigvæk 24-26 elever, i hvert fald på min skole, ikke? Og der er 488 af dem, ikke? Hvis man skal nå hver enkelt i løbet af 1,5 time, så er det altså vanskeligt for en lærer, som er velforberedt også, ikke? Det kan være svært at skulle nå dem alle sammen, når der er så mange elever. Er der for mange flotte ord og for lidt handling? Tiden. Er der 2 voksne, jamen, så har man en medhjælper til at få gennemført en hel del ting ind i klassen. Ja, og tid er jo penge. Nivi Olsen, det lyder som om, at vi har valgt limousinemodellen, men kun har råd til en Toyota. Ja, jeg vil sige, at når du siger det på den måde, så bliver jeg nødt til at sige, hvad gør det i andre lande? Altså Færøerne og Island klarer sig rigtig godt med næsten halve altså deres skole koster 30% mindre end vores skole. Så vi bliver nødt til at tænke, at bruger vi pengene på den rigtige måde. Og der tænker jeg, at det at sætte krav, det bliver vi nødt til at holde fast i. Jeg sætter krav. Fra nu af, der er det ikke godt nok at levere en færdig kvalitetsrapport, og sådan vil det gå nedad. Ja. Og nu har vi jo hørt lidt om kommunerne, så vi siger også velkommen til Martha Abelsen, formand for kommunernes sammenslutning Kanukuga. Du er med fra Ilulissat på en Skype-forbindelse. Velkommen til, Martha Abelsen. Tak skal du have. Og kommunerne, de står jo for den pædagogiske styring og ligesom støtten og implementeringen af nogle af de her ting. Hvor gode har I været til at få folkeskoleloven ind i klasselokalerne? Jeg vil sige, at folkeskoleloven blev jo lavet af nogle meget få mennesker, som handlede og fik en rigtig god lov, som blev solgt til kommunerne. Og kommunerne har ikke været gode nok til at gribe om den og gøre det, som en kommunalbestyrelse bør gøre. Jeg synes, at rapporten belyser en masse gode ting en masse gode ting op, som man skal arbejde videre med. Og vi har haft nogle drøftelser med Naalakkersuisaq i Kanukukas regi, om hvordan vi sammen går ud til kommunerne og anmoder om, at nu tager vi fat. Fordi det nytter ikke noget, at kommunerne får
skyld for et eller andet, lærerne får skyld for et eller andet, og naalakkersuisut for et tredje. Her belyses der, at man i det her, i et område, som er i alle vores regi, gerne vil løftes op, peges på, at der skal gøres nogle forbedringer, grundlæggende forbedringer, for at vi kan nå nogle bedre resultater. Hvad vil kommunerne gøre for, at der reelt bliver opnået nogle bedre resultater? Jeg synes i hvert fald, at vi i første omgang må påtage os de opgaver, der er i henhold til lovgivningen. Rapporten siger jo, at vi ikke engang løfter tilsynsforpligtelsen, som vi skal. Og det er en af de grundlæggende ting, vi må have fat i. Og jeg er helt enig i, at vi er nødt til at gå ud med nogle krav om, at det her, det bør vi gøre bedre. Ja, så du ligger der fat ned og siger, der er vi altså nødt til at gøre noget helt andet og gøre det bedre. Nej, jeg synes ikke, man ligger fladt og siger, at det skal vi gøre bedre. Jeg synes bare, at der påpeges så mange ting, at det her kræver virkelig samarbejde, at man er nødt til at være enige om, være en forventningsafstemning om, hvem gør hvad i forhold til. Målet er, at vi godt vil have en bedre folkeskole, der bruger de rammer, der nu er sat i henhold til lovgivningen. For at kunne gøre det bedre, er vi nødt til at gøre det sammen. Og jeg synes, naalakkersuisut påpeger nogle gode ting i forhold til, at vi er nødt til at stille nogle større krav og være meget mere synlige i vores krav om, hvad det er, vi gerne vil. Fordi ansvaret ligger ikke kun hos den enkelte kommune, det ligger meget hos forældrene, det ligger i lærerne og i samfundet generelt. Ja, tak. Sisu Dorf, tror du på, at det bliver bedre med de ting, du hører fra Martha Abelsen og kommunerne? Jeg håber, at vi i forhold til rapporten tager en god dialog nu sammen med Nivi også og kommunerne, sådan at vi kan prøve på at finde frem til rigtige løsninger. Hvad kan vi gøre nu i fællesskab? Jeg synes, at hvis vi gør det, og vi gør det i forståelse med hinanden, så tror jeg på, at vi kan finde frem til rigtige løsninger. Ja, Karno Lynge, hvad siger du til den ret klare udmelding om, at kommunerne de skal gøre det bedre? Jamen, altså, kommunerafsommer så gør det rigtig godt, vil jeg sige. Altså, de yder rigtig meget, men vi kan godt bruge mere, selvom de giver meget. Det er en god ting at melde ud, men jeg vil også støtte Martha op i, at forældredelen skal virkelig oppe sig, og det tror jeg virkelig, Nivi skal melde ud til samfundet om, at vi har brug for forældrene og meget mere med. Det vil sige, at vi skal have skabt meget mere disciplin ind i klassen, for at vi kan få gennemført en ordentlig undervisning. Ja, det bliver sidste ord for denne runde. Tak fordi du var med, Karno Lynge, og det samme til dig, Sisu Dorf. Tak. Nivi Olsen, hvad siger du til Martha Abelsens udmelding? Jeg er meget, meget glad for vores samarbejde indtil nu. Jeg har været meget klar, kom med klare budskaber fra starten af. Jeg holdt møde med Sisu Dorf og Martha for at starte en god dialog, og det er meget, meget vigtigt. Med hensyn til forældrerollen, der vil jeg sige, at der er en undersøgelse for nyligt, der sagde, at hvis unge mennesker, også til teenager, som også skal tage ansvar, det er jo på trods, at det skal snart være selvstændige, der vil jeg sige, bare ved at sove 9-8 timer, der har man faktisk forbedret 40% af indsatsen. Så bare til en tanke til forældrene og de unge mennesker, altså hvis man gør en indsats, så kan man også få bedre resultater. Ja. Der skal ikke ret meget til. Velkommen til Naja Nathanielsen, IA, og Vivian Motzfeldt, Siumut. Naja Nathanielsen, i første omgang, så lad os lige tage det, Martha Abelsen hun sagde. Hvad tænker du om den udmelding? Jeg blev utrolig glad for den udmelding. Jeg er så enig med Martha, og jeg synes, at det var også dejligt at høre en, der her taler med begejstring om den opgave, der ligger. Fordi man kan godt få den oplevelse, at eleverne egentlig er lidt til besvær, forældrene er lidt til besvær, lærerne er lidt til besvær. Og det er så rart at høre en sige, selvfølgelig kan vi løse det her. Lad os nu komme i gang.
Vi har en grundlæggende god reform. Lad os få version 2.0. Lad os genstarte den og gøre det sammen. For der er nogle gode elementer, men der er også problemer. Men hvis vi hele tiden graver os ned i at tale om de her problemer, så misser vi simpelthen muligheden for at snakke om begejstringen ved det her gratis skolesystem, vi har, og om hvor dejligt det er, at vi har den mulighed. Jeg vil også gerne lige sige, at eleverne kommer til skolen første skoledag, og de er springfulde af energi. De har mod på det, de er nysgerrige, og den begejstring, den har vi en forpligtelse til at bevare. Så når eleverne er urolige, ja, det er der noget møg, men det er en afspejling af os voksnes adfærd. Hvad enten det sker i hjemmet eller i skolen, så afspejler børnene vores adfærd. Så jeg synes, vi skulle køre fokus hen på, hvad kan vi gøre som voksne, lige meget om vi sidder som forældre eller som tilsynsførende, for at løfte det her. Ja. Vivian Motzfeldt, hvad tænkte du til den her udmelding fra kommunerne om, at de simpelthen bliver nødt til at gøre det bedre? Jamen, jeg kan jo ikke være andet end at være enig, fordi det er noget, vi skal løfte i flok, og det handler også rigtig meget om, som Naja Nathanielsen siger, at komme ud med nogle gode historier, fordi det du fortæller, bliver også det, der bliver til sandhed. Og jeg ved ikke, hvor længe vi har snakket om de ting, som ikke har lykkedes i folkeskolen, og sandheden efterhånden blev til, at der er ingenting, der er lykkedes i folkeskolen, og det er jo ikke rigtigt. Og der er rigtig, rigtig mange ting, som vi ikke fokuserer på, som jeg synes, at man skal fokusere mere på. Hvad er det, der er lykkes? Jeg synes, der er rigtig mange lærere, som gør deres arbejde rigtig godt. Jeg synes, at der er rigtig mange børn, som opnår nogle gode resultater, men det er jo ikke dem, vi snakker om. Nej, men de overordnede resultater er ikke ret gode, Vivian Motzfeldt. Synes du, de er gode nok? Nej, selvfølgelig peger de på nogle problemer, som vi skal være meget opmærksom på, og samtidig med at måske være åben om at revurdere den ældste trin, fordi når de kommer videre i systemet, så ved vi jo, at de mangler engelsk og dansk og matematik, og synes jeg bare, at der skal være et større samarbejde mellem videregående uddannelser, for eksempel gymnasiet. Der kan være nogle samarbejde imellem videregående uddannelsessteder, som også med folkeskolen. Ja, Nivi Olsen, der mangler positive historier. Ja. Du fortæller heller ikke mange positive historier. Hvad tænker du? Nej, det er meget svært. Når man får sådan en rapport, så vil man gøre indsats. Også fordi jeg har den holdning, hvis man er tilfreds, så bliver man også tilfreds. Så ændrer man ikke på nogle ting. Og hvis jeg gerne vil rykke noget, så vil jeg gerne pege på ting, der ikke er lykkedes. Men samtidig så har jeg også sagt, hvis jeg kan se løset inden for tunnelen, og det løs, der er, det er jo det, som er lykkedes. Og det er sådan nogle skoler som Friskole og Hans Lynge og så videre. Og en skole, som klarer sig rigtig godt. Det er sådan nogle ting, vi hæftes ved og siger, det her, hvis det kan lade sig gøre i det her land med den befolkning, vi har, så kan det jo i virkeligheden lade sig gøre i hele samfundet. Ja, og vi har også stadig Martha Abelsen med i Ilulissat. Er der nogle gode eksempler, du særligt kan bruge til noget til at gøre det bedre for kommunerne? Jeg er enig i, at der er en masse gode ting, som drukner i det her, fordi vi fokuserer så meget på det negative. Der er rigtig mange indsatser forskellige steder, som gør det, og jeg synes også, at det er vigtigt, at vi respekterer, at der er forskellighed i de forskellige kommuner, fordi de opbygger det jo efter, hvilke rammer de har, og hvilke forudsætninger de har. Men en ting er sikkert, at vi sammen er nødsaget til at gøre nogle ting bedre, end det har været hidtil. Har du et gode eksempler lige på hånden eventuelt? Vi har været for dårlige til at stille spørgsmålstegn ved, om det vi hidtil har gjort er godt nok. Vi er nødt til at stoppe op og se på nogle af de rapporter. For eksempel, alle de rapporteringer, der har været gjort, er bare blevet gjort næsten per automatik, uden at det rigtig har været brugt i en reserve, som har samlet dem sammen.
en kvalitetsrapport, som skal afleveres til en kommunalbestyrelse, som godkender rapporten og videresender den til naalakkersuisut. Alle de her ting, har de været gode nok? Nej, de har ikke været gode nok. Vi bliver nødt til, hvis alle de oplysninger, vi samler sammen i dag, har været brugt i en database, som kommunerne nu er begyndt at gøre, hvis de bliver brugt lidt mere forenklet, så vil vi jo få også en mere nuanceret billede af, hvordan de enkelte skoler klarer sig måske bedre end det, vi har set hidtil. Ja, Leila Nathanielsen. Ja, altså jeg synes det her med at gøre en indsats, det synes jeg ikke kun man gør ved et negativt udgangspunkt. Man kan gøre en indsats med et enormt positivt udgangspunkt, og den savner jeg bare lidt i den her debat. Mine egne børn går på en byskole, hvor der er relativt mange sociale problemer. Hvad skal jeg gøre? Skal jeg så sætte mig hen i et hjørne og sige, det er også for dårligt, og hvor er alle de andre forældre dumme, og hvor er det noget skidt? Nej, fordi jeg møder masser af engagerede forældre og masser af glade børn. Det, der mangler, det er nok den overordnede retning. Altså, der mangler noget klar ledelse af retning, vi skal være mere fælles om, så vi får mere styring på alle de gode al den gode energi, der faktisk også er. For der er masser af forældre, der gerne vil, og der er masser af lærere. Men vi mangler den her overordnede retning. Og derfor er jeg glad for, at rapporten peger på et område, man i hvert fald, tror jeg, meget enkelt kunne begynde. Og det er omkring den her overordnede pædagogiske indsats. Det lader til, at der er en masse forskellige opfattelser af, hvad betyder tværfaglig undervisning? Hvad betyder undervisningsdifferentiering? Og hvis alle sammen sidder med forskellige opfattelser af det, så er det da klart, at man bliver frustreret på hinanden og siger, du gør det ikke rigtigt. Og alle føler, at man gør noget, man ikke gør nok. Hvis vi nu begynder at snakke om tingene på den rigtige måde, og på den samme måde. Ja, fordi det var jo lidt noget af det, vi var inde på før, i forhold til det her med at sætte eleven i centrum, og det gør man ikke rigtigt. Det er i hvert fald det, som rapporten den viser. Hvordan, det er jo blandt andet jer i Inatsisartut, der vedtager de her ting og laver de her love. Hvordan sikrer man, at det også bliver ført ud i virkeligheden? Vi synes, der er flere ting, man kan gøre. Noget af det, der bliver snakket om, skal vi nu centralisere folkeskolen igen. Vi er ikke sikre på, at det er den rette vej. Vi mener, at det, man kan gøre fra centralt hold, det er at være mere tydelig på, hvilken overordnet pædagogisk ramme vi skal arbejde indenfor. For eksempel, vi er enige om alle sammen, hvad betyder undervisningsdifferentiering. At vi alle sammen vælger at bakke op under de her effektive undervisningsprincipper, og vi ligesom kommer med den udmelding. Det betyder ikke, at vi knægter lærernes metodefrihed. En anden ting er, jeg hørte lige før, der blev sagt, at der er penge nok i systemet, der skal ikke bruges flere penge på det her. Vi må bare erkende, vi er ikke Danmark. Og vi er heller ikke Island. Vi er et lille øsamfund med en meget spredt befolkning, mange små skoler, og det er men også med en ret trængt økonomi. Ja, men du bliver nødt til at se tingene i et større perspektiv. Hvis ikke vores elever kommer ud af folkeskolen og kan læse, regne og skrive, hvordan skal de så få et job, der kan øge vores økonomi? Vi skal også bruge pengene der, hvor det giver mening. Tolærerordning er altså, mener jeg, helt nødvendig i en meget stor del af folkeskolen, fordi der er så stort spænd i den parathed, eleverne kommer med. Og vi skal også kigge på minimumstimerne. Men tolærerordningen i første omgang, Vivian Motzfeldt. Hvad tænker du om det forslag, der var om at have flere lærere i klasserne? Jamen, hvis vi skal leve op til læringsplaner, som ligger i Adorfitirik, så er det jo nødvendigt, at og samtidig med at skulle møde eleven der, hvor eleven er, så er det jo meget umuligt opgave for en enkelt lærer at skulle tage stilling til så mange forskellige niveauer. Så på den måde, så er det jo en utopi på en eller anden måde med at have en forestilling om, at hvis vi laver de regler, så får vi også de resultater. Og hvis man ikke, hvis man ikke putter ressourcer nok, så får man jo heller ikke den resultat. Men finansloven, den bugner ikke med løse penge. Hvor vil du finde dem henne? Det er jo altid en diskussion, men prioritering er altid en prioritering, og selvom at man står her og siger, at der ikke vil være nok økonomi i en folkeskole, så synes jeg, at uden at putte ekstra penge, så synes jeg, at man kan være bedre til at samarbejde. Lærerne imellem, og man kan være støttelærer over for hinanden, og man kan... Det alt afgørende, det er, hvordan man kommunikerer imellem fra ledelse til lærer, og hvordan man planlægger undervisning.
Hvad siger du, Nivi Olsen? Jeg vil sige, at med hensyn til penge og økonomi, der tænker jeg igen, jeg er meget optimist omkring det her, fordi jeg har løsningerne her, som mulige løsninger, som jeg gerne vil tage hul på. Og når jeg kigger på dem, så synes jeg, at det mange af de ting, det er gode. Men så tænker jeg også samtidig, det her løsninger, jeg har her, det koster ikke en krone. Det er en engageret indsats, der skal til, også i samfundet. Det kan ikke passe, at vi hele tiden siger, hvis vi skal rykke noget overhovedet, så skal der penge til. Lad os tænke på en anden måde og være effektive og sige, vi svømmer ikke i penge, vores udgifter stiger, vores indtægter falder, og der må jeg sige, at vi bliver nødt til at tænke kreativt her. Ja, vi er nødt til at tænke kreativt, og så mange penge har vi ikke, Naja. Jeg er jo helt enig i, at det handler ikke om at smide en masse ekstra penge nødvendigvis, men hvis det viser sig, at en del af løsningen faktisk er eksempelvis at øge andelen af lærere i klasserne, jamen så synes jeg, det er det rette at gøre, og det kan da være ganske økonomisk fornuftigt. Der bliver snakket om skolefe og socialrådgiver på skolerne. Det synes jeg er gode tiltag. Måske skulle vi også have en lærerfe, en der gik ind og bakker lærerne op i den enorme opgave, det er at lave de her nye undervisningsformer. Ja, Martha Abelsen, vi har også stadig dig med i Ilulisat. Kan I gøre det bedre for de penge, som er lige nu? Altså en ting er, at vi i hvert fald får udredt, hvad det er, vi har. Altså når naalakkersuisoq på området siger, der ikke kommer flere, så må man jo se, hvordan man kan gøre det bedre med det, man har. Men jeg tør ikke at love, altså kommunerne gør det jo, som jeg tidligere har sagt, de har en bestemmelse, hvordan de sådan kan planlægge, hvordan deres skole skal være. Vi kan ikke komme fra sammenslutningen og sige, sådan og sådan og sådan skal der gøres. Men vi inviterer til, at vi gerne vil drøfte, hvordan man kan gøre tingene anderledes, og måske på en bedre måde. Der er mange gode ting, som Nivi har peget på, som jeg fra Landsforeningens side må sige, at det vil vi gerne være med til at belyse bedre. Der er en hel masse ting, forenklinger og nogle arbejde på en anden måde, som kan gøre det lettere også for skolelærerne, og dermed også for kommunerne. Ja. Nej, Nathanielsen, vi var lidt inde på det med, at loven den bliver ikke ført ud i livet. Hvordan skal vi sikre, at den lov, der er skrevet ned, og som alle er glade for, at den også rent faktisk har nået ud i klasselokalerne? Det er jo det, jeg tænker, det kan være rigtig svært at være lærer nogle gange. Du har rigtig mange omkring dig, der har et ansvar over for det, der sker på skolen. Du har kommunalbestyrelsen, og jeg er rigtig glad for, at Martha melder ud, at der har kommunerne et ansvar, man skal oppe sig omkring, når det gælder tilsynet. Så har man departementet i selvstyret, der har nogle holdninger, visioner og nogle krav, og det er jo også fint, det skal de også have. Så er der en reserviks rolle, der har en rolle i at komme ud og give noget fagligt til lærerne. Der er i det hele taget rigtig, rigtig mange, der har en mening, og jeg tror bare, at det er væsentligt, at man sætter sig, og i stedet for at sige, at I andre gør ikke jeres arbejde godt nok, at man prøver, som det bliver sagt, at forenkle og at gøre det tydeligere, hvad er det for noget, der er allervigtigst nu, og få lagt en plan for det. Fordi nu skyder vi med spredehagl og siger, alt det her, det er forkert, nu må vi løse det. Det gør det meget uoverskueligt, og jeg tror også, at så risikerer man at vælte for meget over på folkeskolen. Ja, skyde med spredehagl, Nivi Olsen. Ja, i stedet for at skyde, så vil jeg sige, at der er 5 meget, meget vigtige indsatsområder. Det er ledelse, og så meget kort modeller til kvalitetsvurderinger med kommunerne, samtidig handleplaner til vores elever, og så skole- og hjemarbejde, det skal forbedres, og jeg vil være meget behjælpelig med, hvordan vi skal få det op. Og så til sidst, der har jeg også styrkelse af fremmedsprog. Så det er disse indsats, jeg gerne vil føre ud i livet og i samarbejde med partierne og især forældre og hele samfundet. Vivian Motzfeldt, hvad siger du til det? Når man kommer ind på at løfte i flok, så handler det også rigtig meget om at være kreativ, som der også bliver sagt. Og jeg synes nogle gange, at jeg savner rigtig meget tværfaglig hjælp i samfundet. Man kan godt forestille sig for eksempel lidt ældre elever, som er kommet videre på gymnasier eller andre uddannelsessteder, kan måske være nogen, der kan træde ind og være, lave nogle lektiecaféer, eller hvad man nu kan finde på, fordi her, der har vi virkelig brug for at løfte folkeskolen, og hvis vi ikke gør det sammen, så har vi et kæmpe problem, og hvis der ikke er penge nok,
så må vi alle sammen være kreative og finde på nogle løsninger, som kan give et løft. Ja. Nanna Thanesen, der blev lige nævnt 5 ret konkrete tiltag og ting, vi skal kigge på. Hvad siger du til det? Jeg er helt enig i, at ledelse er et sted, der i hvert fald skal styrkes. Det er rigtig godt set. Omkring skole-hjem-arbejdet kunne jeg godt tænke mig at sige nogle ting, fordi der er ingen tvivl om, at vi har rigtig mange forældre med en kort eller ingen uddannelse bag sig. Og hvis vores tilgang til forældrene er, at de skal komme ind og støtte børnene fagligt, så synes jeg, det er en forkert tilgang. Vi skal invitere forældrene ind på skolen på en anden måde. Vi skal bruge deres engagement og kærlighed til børnene til at få dem ind på skolen. Det kunne være, at man kunne hjælpe til i frikvarter. Det kunne være, at de skulle deltage i projekter, hvor det er forskellige art. Få dem ind i de lokale valg, som Vivian også siger. Få dem aktiveret på forskellige måder, hvor de kan være med til at styrke fællesskabet på skolen og gøre det mindre mystisk i virkeligheden. Og når forældre kommer på skolen, skal der også være et klart formål med det. At man ikke rigtig ved, hvad man er der for, men at man er der af en grund. Og det er jo netop noget af det, som Nivi Olsen nu peger på, at man skal forbedre de her skole-hjem-samtaler, som i evalueringen får ret drøje hug af forældrene. De er kedelige og har ikke ret meget med deres barn og virkelighed at gøre. Hvad tænker du om det? Jamen, jeg synes, at reducere skole-hjem-samarbejde til skole-hjem-samtaler, det bliver for slapt. Altså, det er ikke nok, at vi kommer som forældre en gang om året på skolen og får at vide, nu har de læst de 5 sider, er det ikke fint? Vi skal have forældrene meget mere ind på skolen, og de skal inviteres mere ind, og det kræver der også noget af skolen, at man skal åbne op i forhold til at få forældrene mere ind i det daglige. For det er der, jeg tror, den rigtige værdi ligger. Jeg kender mange forældre, der gerne vil afse et par timer til at komme ned og fortælle om det, de laver i deres hverdag, eller hjælpe i et frikvarter for at forhindre mobning og andre ting. Det er sådan, jeg tror, vi får skabt et fællesskab. Fordi folkeskolen handler i mine øjne om fællesskab og om nå nogle mål sammen. Ja, og I er ret enige om de her kreative løsninger, så vidt jeg kan forstå. Nu har vi, som jeg har nævnt, talt om folkeskole i mange år, og som resultaterne viser, så bliver det ikke rigtig bedre. Hvordan kan I garantere, at når vi står om 5 år, at så er det nogle helt andre ting, vi taler om? Nivi Olsen. Jeg vil gerne sikre her, at der er grund til, at jeg har sat mig på den her stol, og det er mit hjertesag, det er folkeskolen. Fordi jeg ved, at vi ikke kan få en ordentlig økonomi i landet, hvis vi ikke tager vores børn, hvis vi ikke får det her til at stå op. Og det her, jeg tænker virkelig, at vi hele tiden i politik snakker om turisme og økonomi og råstof og sådan nogle ting. Hvis vi ikke fikser det her folkeskole, så kan vi klemme alt om turisme og råstof i fremtiden, fordi dem, der skal løfte, det er vores børn, og dem, der skal løfte, gøre indsat, det er vores børn i fremtiden. Og det har vi ansvaret for. Ja, Vivian Motzfeldt. Jeg synes på mange måder, som vi står til i dag, det på mange måder bliver vist på en meget kompliceret måde. Jeg synes, der er rigtig, rigtig mange ting, som kan simplificeres. Og sådan som vi kommunikerer med forældre, og sådan som vi kommunikerer med børn, og stille nogle simple krav. Og for eksempel, når man inviterer forældre, handler det også rigtig meget om, at der er rigtig mange, der ikke dukker op. Og den måde, man kommunikerer med forældrene på, handler også rigtig meget om at være sådan en envarskommunikation. Det er, hvordan vi skaber den her, og en følelse af, at nu, når vi snakker om folkeskolen, der virker det som om, at vi ikke rigtig kan komme længere ned. Og det eneste, vi kan gøre, det er at løfte den sammen og være kreative. Og der er ikke så meget andet end at fordi på en eller anden måde, så virker rigtig mange institutioner, der kæmper deres egen kamp. Og de skal på en eller anden måde give en bedre effekt med at højne samarbejde. En kommentar fra dig, Maja? Ja, vi skal begynde at forholde os til virkeligheden, og ikke til den virkelighed, vi godt kunne tænke os. Vi skal begynde at forholde os til den virkelighed, der er, og arbejde med den, i stedet for at brokke os over den. Og hvis ikke vi kommer ud over det, så kommer vi ikke videre i den her debat om folkeskolen. Vi skal simpelthen begynde at forholde os mere til de realiteter, der er, acceptere dem og sige, okay, så må vi i gang med det her sammen. Vi er 55.000 mennesker i det her land, vi kan være på et fodboldstadion. Altså, vi har en eneste opgave, og det er at løfte i flok og komme videre sammen. Martha Abelsen, vi har kort tid tilbage, men kort, hvordan kan vi få en folkeskole, vi kan blive stolte af?
Ja, jeg tror, det er vigtigt at understrege her. Jeg har prøvet på at række hånden i vejret, men det er sådan lidt svært. Men skolehjemsamarbejdet er utrolig vigtigt, at vi også ser på, hvordan skolebestyrelserne bruges i dag. Derfor er det en af de opgaver, som må tilbage til kommunalbestyrelserne. Er det en god måde at bruge skolebestyrelserne? Hvilke ansvar og kompetence får vi dem ud? Men når jeg siger ansvar omkring hele skoleområdet, så er det velplaceret i kommunerne, og jeg synes, det er en dårlig idé, at lige snart man har nogle problemer, at man så begynder at snakke om centralisering. Det er vigtigt, at det, der sker i kommunerne, og det, der er i nærområderne, opbygges omkring det folk, der er brugerne. Derfor vil jeg appellere meget til, at vi ikke flygter til, at det hele skal centraliseres, når vi støder på nogle problemstillinger. Og det bliver det sidste ord for denne omgang af Roulard Barre. Vi er tilbage den 23. april. Indtil da, så kan du læse mere om folkeskolen på knr.gl om Roulard Barre. Farvel.